Hej og velkommen til endnu en omgang GameTest. Også denne gang har vi nogle fede spil med til dig. Og faktisk også noget grej. Men lad os starte med vores første anmeldelse. Destiny er meget populær her hos GameTest, så selvfølgelig skulle Lasse se på den nyeste udvidelse, nemlig Beyond Light til Destiny 2. Jeg blev en del overrasket over, at Bungie valgte at udgive flere udvidelsespakker til Destiny 2, i stedet for at lave Destiny 3. For alt det, man hørte om, det har været svært at udvikle nyt indhold til deres game engine, tænkte jeg, at det var en god idé at starte forfra og lave noget, der er super godt optimeret. Men vi får altså tre nye udvidelsespakker til Destiny 2, og den første hedder Beyond Light. Hvad er prisen så for at blive ved med at opdatere Destiny 2? Jo, for at der er plads til det nye indhold, er ca. 40% af spillet fjernet. Det vil sige, at kampagner, strikes, PvP-maps og planeter er ude til fordel for det nye. Og her tænkte jeg, hvorfor ikke bare lave Destiny 3, når man alligevel fjerner det meste af spillet for at tilføje nyt indhold. Men hvad er det nye så? Du får en ny historie, en ny planet, nye supers, ny strike, ny raid og selvfølgelig mere loot. Hvad med historien er den noget ved? Gennem hele Destinys levetid har vi fået at vide, at The Darkness er det ondeste. Og Guardians er modsvaret til det. Lys mod mørket. Men i Beyond Light har vores nye skurk fået The Darkness som kraft. Og hvad gør man så? Bekæmpe ild med ild. Så vores nye super er fra The Darkness. Jeg synes, det er lidt morsomt, at uden at tøve, tager kræfter fra det, vi har bekæmpet hele tiden. Så nu er man en slags grå Guardian. Jeg håber, at I får nogle historiske konsekvenser længere hen ad vejen. Ellers er det sgu en smule dumt, må jeg nok indrømme. Heldigvis er den nye super kaldet Stasis meget morsom i PvE. Man fryser sine fjender og smadrer dem i tu. Og ser og lyder godt samtidig. Der er endda mulighed for at lade det om. Den måde Stasis virker. Og flere muligheder skulle komme senere. I PvP virker Stasis ret overpowered. Da man bruger dem imod andre spillere, fryser de bare fast, og kan gøre ingenting, før de bryder fri. Man kan godt mærke, at PvP Destiny ikke er designet med Stasis i tankerne. Den nye planet Europa er sjov at udforske med et par hemmeligheder gemt hister her. Det er også første gang, at vi er på en isplanet, så det er meget velkommen. De fleste nye ting er meget gode i Beyond Light, men der mangler altså meget mere nyt loot. For Bungie har også valgt at pensionere mange tidligere våben og armor, så de ikke rigtig kan bruges længere. Så i forhold til det, de har fjernet versus de nye, er der slet ikke nok af de nye. Bungie har svaret på det og lover mere loot senere. Men jeg ved så ikke, om det bliver låst bag endnu en betalingsmur. Jeg sidder med en lidt ærgerlig fornemmelse. Jeg kan godt lide den nye planet og den nye super. Men jeg synes, de er fjernet for meget og tilføjet for lidt, før man kan retfærdiggøre en 300 kroners udvidelse. Der er for eksempel heller ingen nye baner til PvP-delen, og igen bliver man låst ude fra aktiviteter, hvis man ikke købt deres season pass. Hvilket er dårlig stil. Jeg er bekymret for Destinys fremtid. Føn har et spil med til os, der faktisk ikke er helt nyt. Nej, det er faktisk et helt år gammelt. Men hvorfor tage det så med nu? Jeg ser, det er gratis på PlayStation Plus lige nu. Så lad os se, om det kan anbefales, eller om selv gratis er for dyrt.
Velkommen til den årlige spiltørke her i januar. Men det kan også være en god mulighed for at kigge på nogle spil, som man måske aldrig fik prøvet dengang de var nye. Og da jeg så, at jeg kunne prøve Greedfall gratis, var jeg meget interesseret og havde egentlig kun et eneste spørgsmål. Hvordan i alverden er det muligt, at jeg aldrig har hørt om det her spil før? Men pyt, det kan egentlig også være lige meget. Vi skal jo bare finde ud af, om det er værd at spille. Spillet er et action-rollespil, og som i mange af den slags starter man med at vælge køn, hvordan ens karakter skal se ud, og nogle af de skills, man vil starte med. Og så kunne jeg allerede begynde min rejse som Lady Desarday. Hun er på grund af sin familie højt anset og bruger det til at fungere som diplomat. Så vi skal for eksempel prøve at løse konflikter mellem de indfødte og missionærerne, eller opklare nogle mere personlige mysterier, for eksempel at finde ud af, hvem der er den unge kapteins biologiske forældre. Derudover er der også udbrudt en stor pestlignende epidemi, og der er diverse grupper, der arbejder i undergrunden for at opnå større indflydelse. Og det er faktisk alt sammen meget interessant. I was able to recover your file, Vasco. And nobody saw me. Wonderful. You did everything perfectly. So, let's see what this file can tell us. Der er en del af disse missioner, som har forskellige løsningsveje. For eksempel kan man enten vælge at overtale, true eller bestikke folk. Men der er også nogle af dem, der i fysisk forstand har flere veje. For eksempel kan man enten komme ind i et gamle miner ved at crafte en reservedel til den port, der er i stykker, eller man kan vælge at bruge en af sine bomber til at sprænge en ny indgang. Gameplayet i kampene minder meget om en blanding af Bloodborne og The Witcher 3. Ligesom i Bloodborne bruger man sit pistol til at stoppe modstanderne i deres angreb, bare med den forskel, at det hele føles lige så tungt og kluntet som i The Witcher. Kampsystemet er nemt tilgængeligt, udfordrende og sjovt, men spillet skyder sig selv i foden ved at lave én kæmpe stor fejl. Fordi selvom der er flere forskellige modstandere, så optræder de konstant i for stort antal. Man møder alt for mange grupper af de her 4-5 bjørnemonstre, wannabe varulve eller kedelige banditter. Det gør kampene meget hurtigt, meget kedelige. Det ville føles langt mindre repetitivt, hvis modstanderne var lidt færre og lidt stærkere. Fordi det er de nemlig af og til, og det er nogle rigtig fede og udfordrende kampe. Langt de fleste opgaver kræver i grunden kun, at man bevæger sig fra A til B, men i og med, at dialogerne i Greedfall er ret gode, så gør det ikke så meget. De er velskrevne, stemmeskuespillet er rigtig fint, og samtalerne har ingen større pauser. Ved rigtig mange spil kommer der et tidspunkt, hvor jeg begynder at hoppe videre i teksten, fordi folk bare taler for langsomt. Og det punkt nåede jeg faktisk aldrig i Greedfall. Kurt, is this your recruit? Yes, that's my Rainer. Poor kid. I should have left him with his family where he was. We'll need to examine the body to learn more. Is that all right? He's not the first young man I've seen with the lights gone from his eyes. Go on. Man må tage spillet for, hvad det er. Nemlig et, der ligger i den lavere priskategori. Og set i det lys havde jeg faktisk langt flere wow, det er ret godt lavet det her øjeblikke, inden at jeg begyndte at kede mig. Specielt når man har gennemskud, at man bare skal tage missionerne, som de kommer. I stedet for selv at prøve at finde nogle nye. Fordi det sker næsten aldrig. For eksempel havde jeg allerede craftet det tandhjul, som man skulle bruge til at reparere porten ind til de tidligere nævnte miner. Men jeg kunne ikke sætte det ind, da jeg ikke havde fået mission med minen endnu. Det var lidt træls. Og således er der også, når man free roamer, det vil sige frit går på opdagelse, en del steder, hvor der helt åbenlyst er et eller andet. Men da man ikke har nogen mission i det område, er der alligevel ikke rigtig noget, man kan interagere med. Så hvis der ikke er markeret noget på ens kort, så er der i langt de fleste tilfælde heller ikke noget spændende at finde. Spillet har det samme problem, som mange andre semi-open world spil har. I den åbne verden er det til tider rimelig ensformigt. Byerne derimod er der lidt mere guf i, da der er flere missioner, mange gemte kister og heller ikke de der irriterende monstergrupper. Spillet har lidt vibes af specielt Dragon Age og de første Assassin's Creed spil, og det kan jeg nu meget godt lide. Langt de fleste ting er virkelig vellavet, og det er faktisk også et overraskende stort spil. Så uanset om man nu får det gratis eller betaler spillets oprindelige pris, så er det ikke for dyrt. At det har nogle tunge ensformige passager,
det kan ikke nægtes. Men jeg har langt hen ad vejen været meget imponeret over det spillet byder på, og jeg har haft rigtig, rigtig mange gode timer med det. Lasse har længe ventet på at modtage et sidekeeper til anmeldelse, så han kunne næsten ikke få armene ned, da det så endelig kom. Eller det gjorde han jo så alligevel, for det er godt nok svært at anmelde keyboard med armene op. Rockcat har sendt os deres nyeste keyboard-serie, Vulcan Pro. Det her det er 10-keyless-version. Og du kan lige høre her, hvad jeg synes om keyboardet. Det er ret sejt. Hvis du leder efter et keyboard, der registrerer din tast hurtigt og føles godt at trykke på, så vil Rockcat Vulcan Pro-serien være et godt bud. Det er ved lysets hast, der registrerer, når du trykker på knapperne, via deres optical switch, som giver den ultimative respond. Og jeg vil også sige, at den registrerer lynhurtigt, når du trykker, og er enormt følsom. Så selvom du ikke lige føler, du trykker ordentligt, har den registreret din tast. Det er også ekstremt vigtigt, at du har regnet med dit keyboard, når du er fuld gang med at game. Og efter at have brugt Vulcan Pro i et stykke tid, synes jeg virkelig også, at de virker enormt solidt og lækkert at bruge. Jeg følte lidt, at jeg var blevet en bedre gamer, da jeg brugte Vulcan Pro, men det er vist lidt en illusion. Det er i hvert fald rigtig rart at bruge. Lad os lige prøve at kigge på keyboardet og dykke helt ned i det, så I kan se, hvordan det ser ud og hvad de kan. Lad os prøve at starte med designet. Det er ret fedt design, synes jeg. Det er ret simpelt, og det er ret transparent, som vi kan se. Så kan man se direkte ned i det her, for eksempel. Så kan man se, det er den her 10-keyless version, der mangler numpadet herover. Men altså, hvis man kan undvære, så er det jo egentlig det, man har behov for, når man gamer. Plus, det er ret praktisk at tage med, for eksempel. Hvis man savner lidt sine dedikerede medieknapper, så I er der. Markerer det gråt her, som I kan se. Så er der pauseknap her og stop for eksempel. Man skal gøre det, at du holder FN-knappen ned og trykker på F11 her for eksempel for at pause. Og skift nummer på F12 for eksempel. Så de er der via en lille genvej. Ellers er sådan en mute-knap. Og skrubber ned her. Og så kan du styre RGB-lyset via piltasten her for eksempel. Hvis du holder FN-knappen ned. Så kan du trykke pil ned her, så slukker du helt for det og lidt op og fuld knald på. Og så kan du skifte mellem forskellige profiler her. Så er der sådan et hjertebankende RGB-lys her. Fuldstændig unødvendigt. Men altså, lad os bare alle sammen være enige. Jo mere RGB-lys, jo mere gamer-agtigt er det. Det er jo et mekanisk keyboard. Og det larmer lidt mere, når du trykker på det. Det skal man selvfølgelig tage højde for. Men når du trykker på det, så føles det altså rigtig godt. Rockcat Vulcan TKL Pro er et rigtig godt keyboard. Responsivt. Fedt at taste på og fedt at se på. Jeg vil da kun anbefale den til seriøse gamere, for jeg tror næppe, at casual gamers har behov for at teste ved lyses hast. Det er et rigtig godt produkt, og tak til Rockcat for at sende det. Selvfølgelig har jeg også haft fingrene i spillemaskinen igen, og jeg har endda stået op herop og brugt mine grå celler i The Pillar Puzzle Escape. Det er aften. Børnene er kommet i seng, og mor har lige lidt tid for sig selv. Det rigtige tidspunkt for lidt puzzle solving. Det har jeg i hvert fald gjort i The Pillar Puzzle Escape. Du befinder dig i en 3D-verden, som du udforsker for at finde gåder, som du enten løser med det samme, eller for at finde hints, som for eksempel en kode for at komme videre. Tit skal du også lige finde en knap, for at du kan låse op for den næste gåde. Hintsene og knapperne kan være rimelig godt gemte. Nogle gange tog det mig faktisk ret lang tid at finde dem. Når man havde let et godt stykke tid, kunne det godt være lidt frustrerende, men når man så endelig fandt koden, føles det også bare virkelig godt.
Udover gåder og hints er der også en slags puslespilsbrikker gemt hist og her, som du kan samle, men ikke nødvendige for at komme videre. De er faktisk rigtig godt gemte, så nogen fandt jeg rent tilfældigt, mens jeg ledte efter noget helt andet, for ellers havde jeg simpelthen overset dem. Der er overordnet to slags gåder. Der er dem i 3D-verdenen, der skal løses ved hjælp af de hints, du finder, eller ved at manipulere på din omverden, enten via knapper, eller ved at flytte rundt på ting, styre lyset osv. Og så er der gåder på 2D-skærme, hvor du skal bruge de grå celler på en mere klassisk puzzle-manier, f.eks. ved at forbinde forskellige farver, uden at de må krydse. 2D-puzzles var helt klart nemmere, men til gengæld er de også mere afslappende, mens 3D-puzzles var lidt sværere, fordi du først skulle finde hints eller have det større overblik. Det er dog også her, man nemmere kunne blive frustreret, hvis man bare ikke kunne finde hintsene. Der er et godt forhold mellem de to slags gåder, så det ikke bliver kedeligt i længden. Selvom 2D-gåderne var nemmere, nogle gange for nemme, så var de også tiltrængte. Ikke så meget fordi man havde brug for en tænkepause efter et 3D-puzzle, men mere fordi man bliver ret køresyg af at navigere rundt i 3D-verdenen. Det er der to årsager til. For det første er det first-person-perspektiv, hvilket giver god mening for det her spil, men som nemt også kan gøre en søsyg, især når man skal se sig rigtig meget omkring som her. Den anden medvirkende årsag er dog styring i sig selv. Billedet hakker meget, mens man går, og det hjælper bestemt ikke på det. Jeg måtte tit lægge spillet fra mig for lige at samle mig igen, da jeg bare blev så svimmel. Udover at styring er med til at gøre en køresyg, så var den også ret kluntet. Det at samle et objekt op var noget besværligt, og så har spillet autolock, det vil sige, at man tæt på noget, man kan manipulere, så låser den skærmen på det objekt. Det gør den uanset, om man bevæger sig forlæns, sidelæns eller baglæns ind i ting. Og nogle steder kan man næsten ikke bevæge sig, fordi man hele tiden vender blikket mod alt, man prøver at passere, hvilket var pænt irriterende. Autolock i sig selv er ikke noget problem, men så burde der nok være lidt mere plads. Musikken og lyden i spillet er der til gengæld ikke noget at komme efter. Musikken er dejligt tilbageholdende og afslappende, så man nærmest ikke registrerer den er der, men den bidrager alligevel til en vis stemning. Banerne er dejligt afvekslende. Der er alt 8 levels, som alle føles unikke, og om end den grafiske side er ret simpel, så har de noget smukt over sig. Jeg har nydt min tid med The Pillar Puzzle Escape. Det tog cirka 1,5 time at gennemføre, og det gjorde, at det aldrig blev kedeligt. Puzzles i 3D-verden blev også tiltagende mere udfordrende, og men aldrig rigtig svære. Kan du se hen over styringsproblemer, og bliver du ikke nemt svimmel, så er det helt klart et kig værd. Lasse har fingrene i Doom igen. Nej, det er ikke Doom. Er det Quake? Nej, det er det heller ikke. Hvad er det? Nå, det har i hvert fald nogle fede retro vibes. Så lad os se, hvad Lasse har at sige om det. Virkelig. Nu Lasse igen. Nytårsfortsættet hos mange er nok, at de gerne vil tabe sig, spise sundt eller dyrke mere motion. Mit nytårsfortsæt er at spille flere Boomer Shooters! Boomer Shooters er spil, som er lavet i dag, som ligner og føles som skydespil i 90'erne. Og Proteus har en meget unik stil. Selve banerne ligner noget fra start 0'erne, men fjenderne og våbnene er de her sprites, som er 2D-animerede. Det er lidt fortiden møder nutiden, og jeg synes, det er en vildt fed stil. For man kigger lige en ekstra gang, når man ser fjenden, som er lidt dårligt lavet i gåseøjne, som er ret rundt i en forholdsvis detaljeret bane. Du kan da selv vælge, om monsterne skal være 3D eller 2D animerede, og det er fedt, at det giver den kontrol til spillerne. Man kan mærke, at Proteus er meget inspireret af det gamle Doom-spil. Det er en god idé ikke at stå stille, samle liv og hemmeligheder rundt om i banen, der dukker dæmonen lignende monster op,
og der er et vildt fedt soundtrack. Jeg sad ofte og tænkte, at Proteus var den uofficielle Doom 3, vi aldrig fik. Men at spille Proteus er pissefedt. Jeg elsker at spille, hvor man får nogle fede våben. Med den ene mand imod alle odds. Monstrene vælter ind. Og der er noget virkelig fedt musik, der hyper en op, så man føler sig som en badass. Det er faktisk ret befriende at spille spil som Proteus. Hvor mange spil i dag prøver at vække følelser op i en, eller blander politik ind i det. Hvor Proteus er bare overleve eller dø, og det er satme noget, man kan relatere til. Det føles godt at skyde med sit våben i Proteus. Og nu når det er et skydespil, er det også virkelig vigtigt, at våbnet føles godt. Og det er tilfredsstillende at skyde monstrene. Og jeg ved godt, det lyder en smule vanvittigt, når man siger det højt. Men altså, det var monster, der begyndte at slå først, så jeg er ret til at forsvare mig selv. Right? Det med at male byen rød har fået en helt anden betydning nu. Jeg sagde tidligere, at jeg kunne mærke Doom-inspirationen, og den lægger jeg især vægt på monsterdesignet. Man har sine zombie-soldater, imps og pinkies, bare for at nævne få. Men som man siger, if it ain't broke, don't fix it. Og monsterne er gode til, at du bliver nødt til at skifte strategi, hvis de løber hen imod dig eller skyder langt fra. Design har et godt flow i sig. Det var sjældent, jeg ikke vidste, hvor jeg skulle gå hen, og det er meget overbevist, hvor næste kamp finder sted. Så der vil jeg gerne give et stor ros til dem, der har designet banerne. Soundtrack skal også stor ros for at hjælpe en i det rette mindset, hvor man skal slå hundredvis af monster ihjel. Og af en eller anden grund hjælper metalmusik med det. Jeg har ikke så meget at sige, end det er stadig early access, det vil sige, at det er stadig under udvikling. Men jeg håber, at Proteus bliver udgivet snart som fuld version. Og hvis der skulle komme en eller anden form for deathmatch i det, vil det være virkelig fedt. Du kan spille og prøve Proteus på Steam. Det var desværre alt, vi havde på programmet for i dag. Men du fik da set masser af vores Hasman. Og hvis du ikke kan få nok af ham, eller os andre, så kan du jo følge os på de sociale medier eller YouTube, hvor vi bare hedder Gametest Danmark. Vi ses! Er vi færdige? Ja? Okay.